Falkens, og i dag har Carl Willis med, som jeg lovede, men han kan ikke lige spille sammen med mig, så vi skiftes bare. Jeg håber, det er okay, og han kan ikke spille sammen med mig, fordi at han ikke kan noget. Kan du lige sige noget, Carl Willis? Hej. Han er nogle gange lidt underlig, når han lige er kommet på YouTube. Dirty Creeper. Er det ikke sejt, Carl Willis? Sej. Woohoo! Og han går i min klasse, og han så godt den der video, fordi vi har en stor skærm. Så vi kunne se den video. Og jeg har ikke lige fundet på noget at lave i den her video. Andet end at kaste snibbold på Creeper. Eller jo, nu kan jeg huske, hvad vi skulle lave. Vi skulle bygge en telefon. Er du klar på det, Carl Willis? Ja, vi skal okay. Vide, hvordan man gør. Ja. Hvad? Jeg skulle bare tingene væk, Carl Willis. Som jeg lavede et eksperiment, hvor jeg filmede. Eller, jeg spørger lige jer derude. Må jeg gerne filme uden at I ser det, eller skal jeg filme, når I ser det? Det er dagens spørgsmål. Det begynder jeg at lave. Det fik jeg fra nogle YouTubere, der hedder Samarita, og det er 2, der spiller sammen, men ikke på den her måde. Og nu kører jeg lige et mode. Okay, vi skal lige have de rigtige blokke. De plejer at være henne. Nej, det var det jo bare ikke. Skal jeg have kodblok. Altså, Carl Willis, hvis du ikke ved, hvad det her er, kan jeg jo lige spørge om nogle ting, okay? Ja. Undskyld, at han ikke siger så meget. Han er bare lidt genert. Nej, jeg er der, Oscar. Jo! Nej! Du siger ingenting. Bla, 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 bla. Hold kæft. Men altså ikke. Idiot, mand. Husk nu, det her er en Minecraft-video, okay? Men lad være med at tale sådan derhjemme. Ja, det skal jeg nok. Og undskyld, at vi lige fjollede lidt der. Vi er bare virkelig gode venner. Hey, skal vi spåne et spøgelse? Nej! Jo, du skal lige se, hvordan de ser ud. Se. Dø. Hold da kæft, de ser grimme ud. Ja. Kunne det ikke gå til et eller andet med psykolog eller et eller andet? Jo. Hvorfor siger jeg mæ? Det er fordi, det er en muteret katfjolle. Jeg vil dræbe dig. De siger, lad være med at tage den derhjemme. De siger, Ghost! Dø, Ghost! Jeg sagde jo, vi ikke skulle gøre det. Det ligner en ko, der flyver. What the heck? What the Kuk. Dø! Måske kan jeg jage den ind i lava. Nej, kast æg på den. Tak, kylling, fordi du lagde et æg. Tak. Det var virkelig god hjælp. Dø! Jeg håber kylling. Dø, kyllinger! Nej, dø, Ghost! Jeg kan... Hvorfor regner det? Med æg. Nej, med hårdkogte æg. Skal det lige præcis være hårdkogt? Ja, fordi jeg elsker det. Hvad har du ellers regnet? Altså, det er lige fra kyllingen af. Jeg elsker kyllinger til især om sommeren. Nu regner det igen. Nej, der må bare ikke være kommet en kylling ind i mit hus. Husk den video igen. Kyllinger. En kylling må det gå. Oscar, kan vi ikke godt gå i gang? Okay, Fjolle. Nu graver jeg mig bare ned i jorden. Nej, Oscar. Og kaster et æg op. Og flyver op. Se, nu fjoller jeg ikke.
Jeg skal bare have nogle kyllinger nede i fangeskabet. Sådan der. Så er der dumme kyllinger. Og de er på en kulver. Hvad er det? Hvorfor ligger her et skeletæg? Eller, det er gasæg. Det er gas. Jeg hader gasæg. Stop nu. Okay, jeg skal bare... Hey, Hvad er der? du fandt en blandet mine. En eller anden mine. Det er den der mine. Død køle. Skal vi undersøge minen i dag? Ja! Okay, jeg bliver... Du tror lige det der æg. Ku. Nej, jeg har ikke noget æg. Ja, men jeg skal lige vise dig, om den gør. Se, den her, den er byg. Den her, den er ølæg. Ja. Og E, det er herhen. Og W, det er frem. Og det her, det er kig rundt. Okay? Og det her, det er til siden. Det her også til siden. Det her tilbage. Nu tager jeg bare en ting. E. Og stop. Og så hvis man trykker på Q med en ting, så smider man. Okay, vil jeg stoppe med det der? Ja. Og se. Så du sidste episode, Carl Williams? Ja. Hvor bygget huset? Har du husket at give like? Nej. Grim og Jan. Jeg så ikke den, fordi at jeg glemte min iPad over i skolen også. Og der er jo ikke internet i skolen. Jeg så den i skolen. Og derfor kan jeg jo, men jeg har jo min iPad med i min taske. Så nu kan jeg lige søge på det. Ja, og så kan vi vente til den kommer ud. Så kan I se den. Skal vi lave en sej ting Hvad for noget? ud af redstone, som kan bevæge sig ting? Det var meningen, vi skulle lave en telefon. Nej, ikke en telefon alligevel. Okay, så Men hvad skal vi lave? Skal vi lave et TNT-eksperiment? ja. Eller, det er sagtens være sådan her. Ja. Hvorfor tog vi 2 gange TNT? Nå. Maskolli. Nu bytter vi bare rundt på det. Sådan der. Vi skal lige lidt væk. Vi vil ikke have, at vores hus springer i luften. Vel? Og undskyld, hvis jeg taler babysprog. Det er bare, når jeg er sammen med mine venner, så klarer jeg det. 4. Nu vil jeg prøve. Men jeg skal lige lave det her eksperiment. Så ved hvordan man gør. Stop, Skjolde. Du sætter jo bare til et T. Stop med at tage musen. Stop med at tage musen. Carl Williams, jeg mener det. Du er så rigtig irriterende lige Kan nu. vi ikke skifte til morgen? Det er svært at se. Okay, så skal jeg virkelig have en seng. Hvor er seng henne? Seng. Wow, der er styr. Seng, hvor der er seng? Ja, nej, den er ikke herinde. Seng. Jeg tror godt, jeg ved, hvor der er en seng. Hvor? Se, nu har jeg fundet den. Så behøver jeg ligesom ikke dig til at fjolle. Vel? Nu skal vi sove. Jeg håber ikke, der kommer en kylling og hopper på sengen. Det plejer de godt. Og lige. Godt. Død sengen. De hader sengen. Godt. Vi skal jo lave det. Jeg har gang. Se, når man tænder, så skubber den der, ikke også? Nu skal den skuffe til at se. Nej. Se hvad der nu skal komme. Nu bliver jeg. Okay, du laver TNT-bjerg, og det vil jeg også. Nej, vent. Men du skal bare sætte opad her, okay? Ja.
Jeg styrer op, og du skal bare hele tiden trykke på den der knap, okay? Nej, du skal ikke bevæge musen. Godt. Sådan der. Kom nu. Sæt. Sådan der. Nej, ikke gør det mere. Ikke gør det mere. Nu tager jeg lige en. Sådan der. Ikke mere. Nej, den skal ikke være der alligevel. 4. Se. Nej, 1. Se. Så sætter man den der. Det vil jeg. Og så kommer man hen til den her. Og så prøver at trække i håndtaget på byg. Bum, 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 bum. Jeg håber ikke, mit hus brænder i luften. Men var det ikke sejt alle sammen? Hvor så der kom vand? Det er fra en sø. Jolle. Vi fandt en grotte. Fedt. Grotte, det er altid spændende. Og jeg kan ikke se en skid. Jeg må op igen. Jeg kan ikke se. Stop med at bevæge musen. Hvad, jeg hakkede også bare lidt ned. Carl Willes. Torch. E. Hold da kæft, der er der. Nå, vi er min ven. Hey, jeg hørte altså nogle zombier. Ja, de skulle grimme, og de gider vi Kan de ikke. skade dig? Nej. Nej, for jeg er kreativ, Jolle. Nej, stop. Okay, du får lov til at trykke på Q. Tryk på Q. Q. Godt. Q. 1, 2, 3 og Q. Q og Q. Ikke længere. Jeg kunne ikke se noget. Stop nu med at bevæge musen. Jeg bliver vanvittig. Stop. Nu kan jeg ikke finde huset, Fjolle. Ja. Stop med at bevæge det. Skal jeg nu skyde på mus? Skal vi skyde på nogen? Skyde dig med bue og pil? Skal vi? Stop med det der. Carl Willes. Stop. Ikke bevæge musen. Stop, Carl Willes. Fire charge. Og bue og pil. Nej, stop. Carl Willes. Jeg får spat. Carl Willes, jeg får spat. Carl Willes, flot. Se nu, hvad du gjorde. Nu kan vi ikke spille. Flot. Nå. Stop, Carl Willes. For din skyld, tager. Hvad kan du bedst lide af rustninger i Minecraft? Jeg elsker sko. Nej, jeg elsker bluser. Nej, hvad kan du bedst lide af slags som diamond? Man kan jo ikke lide læder. Jo, i læder. Chokolade. Ja, chokolade. Nej, vi tager en i hver rustning. Skal vi ikke tage det? Ja. Ja, vi siger lige hej. Hej.